Hvide Sande Bryghus er historien om en skolelærer, der fik sig en ny interesse. Det startede med brygget i små 20 liter spande i weekenderne, når der var tid. Og så udviklede det sig til en rigtig beskæftigelse. Et halvtidsjob som brygger og et halvtidsjob som skolelærer. I 2018 kom Hvide Sande Bryghus til salg, og i og med at jeg er født og opvokset herude i byen, var det lige noget for mig. Hvide Sande Bryghus har nu eksisteret i over 7 år, og for os handler det i dag meget mere om at producere øl. Vi vil gerne skabe gode oplevelser, fortælle de gode historier fra Vestkysten, invitere folk til Hvide Sande, komme og nyde en øl i godt samvær på vores terrasse inde i vores bryghus. Vi er rigtig stolte af det håndværk, vi laver, og hvis du ikke allerede har smagt vores øl, så vil vi glæde os til at se jer på bryghuset her til en øl hen over sommeren.